Klokken er 8, og jeg har lige fået noget i øjet, kan jeg med. Men det var ikke det, jeg skulle sige. Vi er på vej til Rødovre Hallen. Jeg skal ud og spille bowling med Arbejdernes Landsbank, så jeg er kommet på bowlingholdet, så det er også noget fint klubtøj, jeg har fået, som er altså helt lyserødt i armerne. Det er så fedt, men der er vi altså på vej ud nu, så afsted med os. Jeg skulle da tro, at jeg havde spillet første runde. Mark, yes, hvor jeg sveder. Jeg fik lige pludselig lige lidt travlt, men nu er vi her. Vi er i Rødovre Center, som ligger lige der. I den grå bygning. Jeg skal godt nok ikke nå på den anden side, men den er 18 år. Vi skulle have været der kvart over. Men ja, tænker det må gå. Jeg har ikke noget at komme ved endnu. Og så har vi en lang tur senere, og så får vi gæster i aften. Og i går var vi ude. Det var faktisk dem klokken 1. Og så op så tiden her. Den var altså hård. Vi fik vores skærmeren ind henne. Det var på den anden side. Det er det her. Det er det. Nå, det er faktisk på den anden side. Så er vi kommet frem. Der sidder Sune og Torben er der også. Og klokken den er 27, og jeg havde faktisk ikke en skid travlt. Men sådan er det. Det er altså banerne. Skal jeg nok sige, det er jo det flertal, der er en af ikke, vi skal spille på. Men der kommer en briefing, det er der altid lige inden, så får vi vist at vide. Jeg ved heller ikke, hvad vi skal spille nu. Altså, jeg har bare sagt ja tak. Men nu ser jeg ikke. Nu er der opvarmning, og jeg lægger hårdt ud med en strike, simpelthen. Hvad jeg siger? Jeg er måske bare lidt god. Så er opvarmningen slut, og man kører altså i tre sæt, så jeg spiller her. Og så har vi en der, og en der, så man spiller 3 mod 3 i. Det skal man spille sådan lidt til, hvis det er første, man kører musik. Modstander, jeg har fået mig. Går du videre over dig, Torben? Jeg synes, jeg må se ved Torben, hvordan han sig selv. Nu skal jeg snart til at have nogle strikes for at vinde den skud her. Det står ikke synderligt godt til. Jeg skyder også lidt under, vil jeg sige. Men det er... Ja, det går ikke så godt. Jeg tror, jeg skal have 3 strikes i rap nu, for overhovedet at kunne være med om sejren. Og med det mindste, så kan Sune jo få nogle point i hus. Jeg tror, han andet på 186, og jeg har havde 120 kamp med 26 point. Så det var ikke en god start, og Torben han ligger til lige at skal lave 3 strikes. Måske. Det var i hvert fald den første. Det var bare 3 mere. Jeg ved ikke engang, om man kan nå det på det. Og så rokerede sig udholdet rykker en gang til venstre, og hjemmeholdet rykker en gang til højre. Og så rokerer man jo rundt, så man spiller mod alle på det andet hold. Og så til sidst, så står man over for det, som man startede med, og så slutter spillet. Så det er sådan en holdspor, fordi nu tæller alle kejler op. Vi tabte 2, men vandt 1, og så lægger man kejlerne sammen til sidst. Så det er ikke helt enig i det, men vi er i hvert fald stadig okay med. Husk hvordan det er, man lægger pointene sammen. Nu spiller jeg jo der, hvor Torben spillede videre i hans sæt. Så det er derfor, det er et holdspil, fordi man spiller videre på hinanden. Thank you.
tænder kameraet, så er det absolut dårligste skud, jeg nogensinde har lavet. Så vi har lige nok, jeg kan godt vælge kejler. Jeg er lidt bedre med at spille, til at spille bowling, når jeg har en øl i hånden. Det går ikke synderligt godt lige nu. Det går fandme ikke godt. Vi spillede der, og jeg havde 134 mod 185. Så den her gang, der blev det endnu mere. Jeg var også ude at drikke i går, det skulle det være. Jeg kan ikke se noget, jo. Det er alkoholen, der påvirker. Eller noget. Nej, det går synderligt dårligt. Altså, sidste gang Torben og jeg var herude, der lå jo på 154-156. Altså, det går ikke så godt. Nej, vi skal prøve at se, hvordan turen klarer sig. Hvordan står det til herover? Nej, dummer mig lidt på det sidste. Kan du hive den hjem på det sidste? Ja, det er godt. I det mindste var det ikke 9'er som sidst. Ja. Pusser de fingre. Det er listen, hvor man noterer point. Det går ikke synderligt godt for mig, det her. Ja. Jeg siger 150 point for den her runde. Og så kan I få lov til at gå ned i kommentarfeltet og skrive en kommentar, så gør jeg det. Som en straf for ikke at have 150 point. Så skriv hvad jeg skal lave, hvis det er jeg taber. Det kan være alt fra at farve mit hår til at hoppe i havet til at... Ja, alt muligt altså. Så gør jeg det, men det er ikke en mulighed, fordi jeg skal nok få 150. Bare vent og se. 126. Så der er en udfordring i vente til mig, kan man sige. Så det bliver den, der bliver liket allermest. Den hopper jeg ud og laver. Så skriv en kommentar. Det er en af de tættere, men så laver jeg lige den der 8'er der. Det er ikke så godt, at han har bare lavet spærs hele vejen. Og nu en strike. 51-185, så jeg taber altså 4 gange i streg. Og som I ser på den skærm, så Tormes bane, den er lukket ned, så han står bare derovre og chit-chatter. Og hvis vi kigger på Sune, så skal han lige lave 3 strikes her til sidst. Det kan han også godt. Så lad os lige hoppe over og se, hvad han kan lide her til sidst. Som han siger, så altså, hvis han kan få 148 point, hvilket er næsten tight, men den er desværre nok tabt. Eller, det er den, men han kan da stadig lave 3 strikes, så jeg ser, om han laver 3 styks. De her prikker der, man kan bruge til at skyde ind, efter der er sådan nogle pile der. Men nu skal vi se, hvad han laver. Første strike, kom så. Ej, kom igen. Vi laver en spær og så en strike. Jeg ved ikke engang, hvor mange det var. Tilbage, det er Torben, og den kan måske vinde. Nu ser vi lige, han skal i hvert fald lave en spær her på den her. Tom. Ja, den er god. Ja, sådan. Dagens sidste skud. Kom med den, Tom. Han starter med at lave en strike, og så er det...
så er det det der, han slutter med. En 1 og en 4. Det var kampen, eller hvad man skal sige, og ikke helt efter forventning, men det var simpelthen en lille indblik i... Hej. Ja, han bankede mig, så det... ja, kan du gå hjem, kan du gå hjem. Så det var sådan set et lille indblik i Amager Landsbank Bowling Klub. Jeg kan ikke vide engang, hvilken division det er i, men det er... D måske? Hvad er det for en liga eller division, der er, vi spiller i? Røven er fjerde. Men tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen, skriv gerne en kommentar. Jeg skal jo have fundet en udfordring. Jeg skal ud og lave nu, hvor jeg ikke fik 150 point. Så det kan I jo lige finde ud af. Og så husk selvfølgelig at subscribe til kanalen, og så ses vi næste gang. Ja, så er vi klar til.